Hej og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så blev det tirsdag, vi skal ikke glemme hyggen, vi starter med at vende kalenderen. Og så har jeg så mange pakker og kasser, og jeg ved ikke hvad, som vi skal åbne i dag. I dag er det tirsdag, og det er snart påske. Vi har pyntet påskepynt op i hele huset. Vi ser det ske på vores familiekanal, Sanne Ville Family. Der kan I se, at vi pynter op i dag til påske. Men i dag er det som sagt tirsdag, og det er den 31. marts. Og jeg har købt en masse ting, og jeg glæder mig så meget til at vise jer det. Og det er ikke reklame det her, det er bare for at vise, hvad jeg elsker at shoppe. Lad os starte med at åbne den her fra Book Copenhagen. Og ja, lad os se, hvad der er i. Der fik jeg åbnet posen, og de er så søde. De lægger altid lige en lille lakrids eller bolsje eller et eller andet, hvor der står Book på. Så skal jeg bare se nogle flotte sko, jeg har købt. Altså... Faktisk er det sådan lidt, de er super søde, men jeg har tænkt mig at bruge dem til sådan en sutsko hverdagsnåd. Nu skal I bare se. Jeg kunne slet ikke stå for dem. Prøv lige at se, hvor charmerende de er. Wow, prøv lige at se. Jeg kunne slet ikke stå for den sko. Og jeg går altid i sådan noget lidt klip-klap-nåd-agtigt hver dag som sutsko. Det kan jeg rigtig godt lide på. Og hvem vil ikke gerne have nogle pæne sko at gå med hver dag? Man gider jo ikke have kedelige i sådan en sutsko. Det er jo heller ikke rigtig sutsko, det er jo sommersko. Det er faktisk ikke sutsko, det er jo sommersko. Lige til at træde ud i og ud i haven. Men jeg vil gå med dem hver dag, som om det var sutsko. Jeg er helt vild med dem. Og nu er jeg taget dem på, og jeg er total fan af dem. Så det var en af de ting, jeg havde købt til mig selv i dag. Så nu skal vi lige åbne videre i kasserne. Så dejligt en gang imellem lige at forkæle sig selv lidt. Jeg kan godt mærke, at jeg savner at shoppe helt vildt. Jeg savner til Brugs Torv med mine voksne døtre, og også min yngste døtre for den sags skyld, og spise på en café og hygge og shoppe. Og jeg håber virkelig, at det er muligt igen her efter påske. Der håber jeg virkelig, at Danmark åbner op igen. Men så er det jo godt, man kan bestille online, og det har jeg gjort masser af ting, som skal komme her i løbet af de næste par dage. Så nu skal vi åbne denne her kasse, og jeg håber, jeg kan inspirere jer. Så fik jeg åbnet kassen, og man ser den fin ud, bare lige når man åbner den. Og jeg er altså de der sutsko her, eller sommersko. I love it! Nå, nu skal jeg nok lade være at snakke med om de sko. De føles bare så behagelige på. Nu skal jeg se, hvad jeg mere har shoppet her. Det er så... nogle helt andre ting. Mit yndlingsbrand, Rivière Maison. Ej, hvad er de søde. Så de givet mig et gratis håndklæde med, fordi jeg shopper så meget hos dem, tror jeg. Så sødt, tusind tak for det. Og et Rivière Maison-blad. Ej, det er altid dejligt at læse, selvom jeg har nogle stykker af dem nu. Men jeg har også mange bladkurve, så det er fint. Så skal I bare se, hvad jeg har fået shoppet her. Jeg vil lige alt det her pap op. Jeg synes bare, det er fint, de passer på, at der ikke sker noget med tingene. Så fik jeg taget den ene ting op af kassen her, så lige se, om der er flere ting i. Åh, der var noget mere her. Jeg kan jo dårligt huske, hvad jeg har købt og bestilt her. Hov, de der fnuller skal vi altså ikke lige have med. Jeg prøver lige at mærke, om der er flere ting. Dem her vil Malle og Fia helt sikkert have synes, det var sjovt at lege med. Men de er lige også Holly at lege, vores barnebarn Holly. Og de skal altså ikke lege med dem her. Det bliver noget værre gris. Sådan der. Nå, nu skal I se, hvad jeg har købt til vores hjem. Også lidt påseting der. Den er faktisk for bane, den her. Jeg tror, den er 25 år gammel. Det er helt vildt, jeg har den endnu. Jeg elskede engang altid at shoppe i bane, og det gør jeg så stadigvæk en gang imellem. Men jeg handler som sagt meget Rivière Maison, som jeg ved lige for tiden. Og nu skal jeg vise jer, hvad jeg har shoppet her. Det er lige så spændende for mig. Jeg kan ikke huske mere, hvad jeg har bestilt. Den er pakket rigtig godt ind. Ja, der kender mig. I ved, jeg har lidt med størrelser. Og jeg tænkte, nu skal jeg have det her store fad til alt muligt lækker tapas og sådan noget. Tapas, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men I ved, hvad jeg mener, ikke? Oliven og alt sådan noget, hvor man kan nips og nip af nogle ting. Og nu drejer jeg lige kameraet, så skal I se, hvor stort fadet er. Det er så typisk mig. Sådan et sødt lille nuttet et her.
Jeg troede, det var meget større, men pyt med det. Det er jo bare mig, der ikke helt har lært at kigge på størrelser og mål, fordi alt står online. Det er jo bare med at læse det. Men jeg synes altså stadigvæk, det er rigtig cute, og det er Rivière Maison, mit yndlingsbrand. Og nu skal I bare se, hvad der så er i kassen her, som jeg også har købt fra Rivière Maison. Jeg har simpelthen købt en Rivière Maison lampe, og den er så flot. Og den tænker jeg, at vi skal have stående henne ved bordet, henne fænde sofaen ved fjernsynet. Har sådan nogle Rivière Maison flet borde, så kan den stå der og give et godt lys. Wow, den er flot. Den er simpelthen så flot. Jeg skal bare lige finde ud af, hvad for en pære, der skal i den. Det må vi ud og shoppe i dag. Købe en pære til i dag. Ej, jeg synes, den er flot. Så det var lige, jeg kan lige gå herover, så lyser måske lidt bedre. Så kan I se, hvor flot den er. Jeg synes simpelthen, den er så flot og enkel og stilet. Og ja, nu skal vi pakke den sidste kasse op. Men håber også, I sidder med jeres kaffe eller te og hygger jer. Vi skal i hvert fald ud og gå en lang tur i dag. Prøv lige at se vejret derude. Solen skinner hver morgen for en skyfri himmel. Jeg tror, som jeg har sagt på alle tidligere videoer den sidste uge, tror det er moder jord, der siger, værsgo, der er sol, der er håb, find jeres positiv humør og mindset. Det skal nok gå alt sammen. Og det tror jeg også på. Og jeg tror også på, at vi åbner langsomt op igen efter påske, som statsministeren også håber på. Stor respekt til statsministeren Mette Frederiksen. Jeg synes, hun er fantastisk. Så ja, så vi kan få åbnet op for det hele igen, og det kan blive hverdag igen, og børnene kan få sine rutiner igen. Så det bliver rigtig dejligt. Men prøv at se den her blomst, jeg fik af mine forældre, der har sat sådan påskenogen i. Påskeæg i. Ej, vi har faktisk været pyntet rigtig hyggeligt op til påske. Men som sagt skal jeg lige på den anden kanal for at se den video. Og nu skal vi lige åbne den sidste kasse. Så fik jeg den sidste kasse op på bordet her. Så nu skal jeg bare lige have klippet den op. Nu skal I bare se, da jeg fik åbnet kassen. Der er bare sådan en sød besked. Tusind tak for din bestilling, Susanne. KH Tanja. Ej, tak. Hvor sødt. Og så hun giver mig gratis servietter med. I love you more than cocktails. Ej, hvor er det bare sødt. Og det er jo også Rivière Maison servietter. Nå, og endnu et blad. Men ved I hvad, tusind tak for det, fordi det kan man altså ikke få for meget af. Jeg elsker de her magasiner, og jeg samler på dem, og jeg kan se i dem igen og igen. Så det kan man ikke få for meget af. Skal I bare se de sødeste puder, jeg har købt. Det er pudebetræk, og jeg har faktisk kigget på dem en måned, tror jeg, inden jeg købte dem. Men nu fik jeg så købt dem her forleden. Jeg rykker lige der lidt. Så skal I bare se, hvor fine de er. Se. Life is good at the beach. Livet er godt ved stranden. Amen, altså, og vi bor så tæt på stranden, jeg tænkte, det passer lige ind i vores hjem med sådan to puder i sofaerne. Så lækre og fine. Og jeg købte som sagt to af dem. Ja. Vi skal ikke gå ned på hyggen. Og det håber jeg heller ikke, I gør. Der er så meget at være glad og taknemmelig for. Også selvom der sker så meget katastrofalt ude i verden nu. Det er jeg godt klar over, at gøre. Men jeg prøver i hvert fald at tænke så positivt, som jeg kan. Og være taknemmelig. Life is good at the beach. En til pude, så skal jeg bare finde altså nogle puder, jeg kan putte ind i de her pudebetræk. Og så skal de over i sofaen. Ej, hvad er det flot. Og jeg kan dårligt huske, hvad jeg mere har bestilt. Så tag lige den her op. Det er jo genialt. Prøv at se, der var pudebetræk med. Og de er sådan nogle vakuumpakket, så de er mast helt sammen. Og så når man åbner dem, så pusses de op. Og så har jeg altså bestilt sådan en plastikkrus mere, når man skal til at være udenfor. Så man ikke smadrer de her vinglas. Jeg har købt også nogle forleden, som I sikkert har set i en tidligere video, så nu har jeg to af hver slags. Ja, og skal vi selvfølgelig putte de her puder i bagefter. Men inden da åbner vi lige den sidste pakke, og så er den også tømt, den der. Så vi skal bare åbne denne her nu. Nu skal I bare se her. Jeg har købt sådan en krukke her, blomsterkrukke til min blomster. Jeg synes tit, jeg mangler nogen, og det er jo
det her yndlingsbrand og det her flet rattan, som de er så kendt for. Og så putter man bare blomsten ned i her. Jeg synes simpelthen, den er så sød. Ej, hvor er jeg glad for de køb, jeg har gjort mig. Jeg synes selv, det er nogle gode, fine ting til hjemmet, og jeg håber som sagt rigtig meget, jeg kan inspirere jer. Det er flot vejr. Jeg kan slet ikke vente, til vi skal ud og gå lige om lidt. Men nu skal vi lige have gjort det her færdigt. Nu står jeg lige her med ryggen mod lyset, så kan det være, I bedre kan se, hvor fin den er. Og så åbner vi de her vakuumpakket puder. Det er lidt sjovt, man sådan kan vakuumpakke det. Nu skal I bare se, hvad der sker, når jeg har klippet den her vakuumpakket pude op. Så begynder der at komme lidt liv i den. Så kan det... Så puster den sig op. Fra at være helt flad, så puster den sig helt op nu. Og det er jo smart, når man skal sende noget, at man kan vakuumpakke det. Prøv at se, hvor flad den var. Og så se, hvor tyk den bliver nu. Det er altså virkelig genialt, at man kan det. Og de skal selvfølgelig ind i de her pudbetræk. Så nu skal jeg lige have åbnet den sidste af de her vakuumpakket puder. Så, og jeg glæder mig så meget til at få de puder i sofaen. Jeg synes, de er så fede, de puder. Og især når man også bor på ved en strand og sådan noget. Sådan vandtema, strandtema. Så er der gang i den her pude også, og fjerner er lidt fordelt. Ah, men altså, var det smart. Så prøv lige at putte dem i, så kan I se lige om lidt, når puderne er kommet i pudebetrækkene. Så kom puderne ind i pudebetrækkene, og jeg synes altså, at de ser så flotte ud. Skal jeg bare lige have fundet ud af, hvor de skal være henne over i sofaen. Jeg håber som sagt, jeg har kunne inspirere jer. De her glas er også på pakket, de er lavet plastik. Så hvis man taber dem, så sker der ikke spor ved det. Men tusind tak, fordi I så med på den her video. Håber I nyder det gode vejr og går ikke ned på hyggen. Tak, fordi I så med.